Hver legetime med Gurli Gris opfordrer børnene til at udvide deres sociale og følelsesmæssige udvikling og udforske diversiteten i verden omkring dem. Når børnene svømmer med Bubble Guppies, dykker de ned i en undervisningsplan med læsning, matematik, videnskab og kunst, og får færdigheder, som gør dem klar til skolen. I den dag Henry træf, drager børnene ud på eventyr med Henry og opdager nyt hver dag. Sammen lærer de en masse spændende ting om historie, videnskab, sport og natur. Børnene vil se Fresh Beat Band, musikspioner på mission at danne sig et mønster at løse problemer med, inklusive færdigheder som kreativitet og fleksibilitet, mens de løser sine mysterier. På hver mægtig matematikmission med Umizoomi får børnene tidlige regnefærdigheder, som at tælle, sortere, måle og genkende former. De lærer også, at tal har en særlig magt. Når dine børn suser afsted sammen med Blaze og hans venner, vil de tage på missioner, der løser problemer af monsterstørrelse ved brug af videnskab, teknologi, ingeniørarbejde og matematiske evner til at klare ærterne. Lad os Blaze! Når dine børn opfinder med Rusty Rivets og hans venner, vil de udforske ingeniørarbejde, design og teknologi, alt imens de udvikler kreative evner inden for problemløsning. Nu slår vi os sammen og designer det. Når dine børn leger med Wall-E, opbygger de vigtige læsefærdigheder i en tidlig alder. Deriblandt at identificere bogstaver og lyd, udvikling af rim og ordforråd. Wall-E kan sammen på